Jeg hedder Mads Holm, er 18 år og er i lære som skibsmontør hos Man Diesel og Prime Sø. Jeg valgte den her uddannelse, fordi at jeg altid har været tiltrukket af den maritime sektor. Hverdag er spændende, fordi at der er ingen dag, der er ens, og man kan hurtigt blive stillet for en udfordring. Når jeg bliver udlært, så har jeg en idé om, at jeg skal ud og rejse og tjene en masse gode penge. Ja. Kollegaer derimellem er vi aktive, også uden for arbejdspladsen med de andre lærlinge, hvor vi en gang imellem måske tager ud og køre go-kart, eller tager ud og bowler og får en god bid mad og kommer hinanden ved. Man kan blive udsat for meget selvanstændigt arbejde, hvor man får et ansvar, men ikke større ansvar, end du altid kan spørge en om hjælp. Min løn er jeg ovenud tilfreds med. Der er ikke noget der. Jeg bliver lønnet som alle de andre lærlinge. Og når jeg er fagudlært, så tror jeg heller ikke, at lønnen det er noget at grine af. Så hvis du er glad for at bruge dine hænder og glad for at arbejde, så skal du blive skibsmontør.